Den første, som er gået videre, er Katrine! Lige laver en søndag eftermiddag. Det kræver nogle gode ingredienser, og det kræver, at man har styr på, hvad man blander sammen. Katrine, din kage er fantastisk. Den er både frisk, så er der bananer, og den er sund, snakkede vi om, og så er der noget dejligt, sådan en slags råcreme ovenpå, som lige pifter det op. Super duper. Dine flødeboller, Nora, det er jo ikke Spangsbjerg flødeboller eller Frelsens chokoladeflødeboller, det er Noras flødeboller, og de er jo helt fantastiske. Aldrig har man man kunne simpelthen smage af den blanding af lakrids og det du har blandet i, det var helt fantastisk. Så du vinder med et my af et strå, fordi sværhedsgraden er lige lidt mere end det. Men I skal være stolte begge to. Og der er en præmie til at være, og I kan vælge at dele præmierne sammen, eller bare holde kuren for jer selv, men I er faktisk fantastisk dygtige. Så du har vundet, Nora. Tillykke!